Hej alle sammen, og velkommen til endnu en chilismagning. Jeg har desværre kun lavet en tidligere i år, og det var faktisk også for ringe. Jeg havde sådan set håbet på, at jeg havde nogle frivillige, der ville være med til at lave en chilismagning. Men jeg tager det her som en opfordring til, at 2016 det bliver året, hvor par-chilismagningerne kommer ind. Men jeg kan ikke lave en chilismagning uden at skulle udfordre mig selv. Og jeg har jo spist en Carolina Reaper før, og nu har jeg to Carolina Reaper, som også er de sidste på den plant, jeg lige har smidt ud nu. Men så planen er jo, at jeg skal æde de to sataner der, og I skal så kigge på, se min reaktion og grine af helvede til mig. Det plejer at være den retning, det tager. Så det skal jo blive spændende at se, om jeg kan holde til det skidt. Fordi lad os altid sige, sidste gang kunne jeg ikke smage en øl i 3 dage. Selvom det bliver til 6 nu. Det vil sådan set bare ødelægge min nytårsaften, men yes, vi kan lige starte med at partere dem her. Næsten ingen grund til at skære i den her. Det er sgu meget godt. Jeg har altså ikke fået noget glas til at skylde det i nu. Snapchat. Men en ting ved jeg, det er, at det bliver et rent helvede det her. Men man skal jo også afslutte året med et brag, så ja. Det bliver jo spændende. Jeg tror ikke, jeg vil tage en i gangen, fordi så tror jeg aldrig, jeg får nummer 2 ind i munden. Så det bliver sådan noget med 2 ind på en gang, og så bare tykke igennem. Det er en kamel, kom til at hikke. Jeg har ingen mælk i køleskabet, kommer jeg lige i tanke om. Nå, jeg har øl. Det skulle også være fint. Så altså, det er ikke lysten at drive en. Det havde man nu haft en ved siden af sig til lidt motivation og lidt konkurrence her, så det været nemmere for mig, men at sidde her alene og tage 2 Carolina Reaper, som er verdens stærkeste chili, det bliver en hård aften der, det kan jeg godt mærke. Så skal vi ikke bare prøve det? On a roll. Hold nu kæft, jeg hader mig selv nogle gange. 3, 2, nej. Jeg kan ikke få mig selv tid. Skål alle sammen. Godt nytår. Håber jeg har haft en god jul. Slå ind fra start af. Svig i hele munden. Det går stærkt. Og de er nede. De er nede. Temperaturen stiger. Det er længe siden. Der kommer hikken. Hold nu kæft. Jeg vidste, det var en dum idé. Nu skal jeg prøve at lade være med at bande. Men fuck, det brænder. Det gik i maven med det samme, det her. Det helvede. Spytkirtlerne begynder at arbejde nu. Jeg med noget, der giver over på brystet der. Satan. Så. Nej, okay, det virker ikke. Jeg savler helt vildt, mand. Øj. Jeg styrer på kameraet her.
fandme ikke nemt med rødskægget. Jeg vil gerne snakke noget mere, men fy for satan, det er stærkt der. Ej ja. Det svulmer så op ind i munden, altså så meget saft, at jeg slet ikke kapere det. Jeg ved ikke, om man kan se, at jeg er ved at blive rød i hovedet. Eller, nej, øjnene er ikke begyndt at være blodsprængte endnu, men jeg kan mærke, at det kommer. Det er sindssygt. For helvede lort, det står jeg stille. Ej, jeg fik så her. Jeg må sige, det tager da opmærksomheden væk fra smerten. Men wow, hold nu kæft. Jeg kan mærke, det brænder. Nu kan jeg ikke se min hals, men jo, der var en. Hele vejen ned. Jeg har så meget spyt. Seriøst, jeg rørte ikke bordet. Jeg rykker bare efter sig. Helvede. Seriøst. Spytkirtler kommer bare på overarbejde her. Det er jo vanvittigt. Her. Jeg savner. Kender jeg det, når man bruger noget, man synes, det kunne fandme være fedt. Og i sekundet man gør det, der fortryder man det. Sådan har jeg det nu. Hold nu kæft. Jeg ved godt, jeg er ikke charmerende lige pt. Det er udmærket klar over. Hvis det glas der er fyldt med spyt, inden jeg er færdig, så er det med klamt. Men det går den vej. For satan, mand. Det er hårdt at være mig. Men det var godt år. Er vi ikke enige om det? Jeg skulle slutte af på en anden måde. Det bliver endnu en aften på sofaen det her, det kan jeg mærke. Ej, så charmerende man er. Nu skal du ikke begynde på noget frækt her. Det er klamt, det her, mand. Det kan man godt tage som nytårsfortsæt og sige, det gør jeg ikke igen. Minimum 3 næste gang. Nej, det er gas. Jeg kan ikke engang joke, uden at få det dårligt i den mund. Så ulækkert det her. Det er stykker. Det er sagt på godt svensk. Eller et brokken svensk. Fy for, jeg skal i fuld. Jeg siger, min spyt har fået en sjov farve. Nu sidder jeg rent faktisk og kører glasset rundt, så var det en god vin. Men det er ikke noget, I vil se. Det tror jeg ikke på. Så jeg sætter den igen. Shit.
Men det er skud til. Kan ikke slutte året af som tøsdreng. Satan. Snot. Med blod. Det kan ikke være sundt, kan det? Der skal ikke komme blod ud af næsen. Hvad fanden så har vi prøvet det med? 2 sekunder. Papir. Undskyld. Jeg er ked af det. Den løbetur gør det ikke bedre på maven. Nu kæft mand, det er dumt. Altså, roen begynder at falde over munden nu. Ude i kinderne, ja. Det brænder ude i kinderne, okay? Det er svært at forklare det skidt her. Under tungen, og inde bag på tungen. Men læberne er okay nu, og det er en fordel, vil jeg mene, fordi jeg har prøvet det der værre. Men hals og mave, brystkasse, det kan ikke forklares. Det sviger som i langt væk. Nå, vis dig fra en vand af. Kom så. Snilt. Hold nu kæft, det var barnemad. Så er der gerne 10 med her, hvis det er det. Har lige så lige lår som et år, den er lang, så op på godt jysk. Så det. Ej, okay. Jeg gik ikke. Så hardcore jeg ikke. Hold nu kæft. Og man ønsker, man havde 10 liter yoghurt og mælk og alt muligt ude i køleskabet, men der er øl. Og jeg skal også mærke noget aftensmad snart, kan jeg mærke. Nu bliver jeg pludselig sulten. Jeg ved ikke, hvordan ser min øjne ud. Er der sket noget? Nej, ikke så slemt, som jeg havde troet. Det er også vinter. Jeg trængte til varmen, så kroppen bliver bedre fordelt lige nu. Kroppen. Nej, varmen. Det kan slet ikke snakke. Hold da kæft. Det er noget, der sidder og det er noget, der sidder der er gang i den. Så det Jamen for satan, vi skal lige have en Snapchat i gang. Skal huske at sende nogen, så ved I, hvad jeg har glædet jer til, inden jeg får uploadet videoen. Det tager jo også kvarters tid. Undskyld, jeg skriver lige... Hvad skal man skrive? Carolina. Uden T. Reaper. Gange 2. Så den kan I se på Snap nu. Men den her film ser I først om, når jeg uploader den. Så går lidt tid nu. Nej, min mor har skrevet. Nå, jeg venter lige med. Shit. Ja. Jeg tror ikke, I ser så meget for mig. Med i aften, der bliver nok lidt Snapchat stadigvæk. Men det bliver sofa.
Ej, det bliver sofa i aften. Fyr op for en god lang film. By the way, til folk der kan se Star Wars. Han Solo, han dør. Spoiler! Undskyld. Farvel og tak. Godt nytår.